Jeg hedder Ole Bisbjerg, og jeg er leder af biblioteker, borgerservice og museer i Billund Kommune. Jeg hedder Hardy Sørensen, og jeg er arbejdsmiljørepræsentant i Billund Bibliotek og Borgerservice. På baggrund af aktuelle udfordringer på daværende tidspunkt, har vurderet vores arbejdsmiljøgruppe forskellige muligheder, og der blev sparkforløbet og ansøgningen til spark valgt som noget af det, vi satte i gang. Sparkforløbet var for os et meget spændende forløb, hvor vi oplevede konsulenten som både vidende og givende og meget resultatorienteret i forhold til at få sat gang i nogle både refleksioner, men også konkrete initiativer i forhold til vores problem. Det har givet os det på vores arbejdsplads, at vi er opmærksom på signalerne fra de enkelte kollegaer. Hvis der kommer en reel konflikt, så kan jeg gå ind i det materiale, jeg har gemt, og sige, at jeg skal lige ind og kigge, hvad det var. Vi synes, at det har været et rigtig godt og givende forløb.